Så er det tid til en stjernestund. Det er den 18. oktober, og det er 2024. Det var i går, der var super fuld måne, og den gjorde noget ved os alle sammen. Nogle kan mærke det mere end andre, fordi nogle er mere følsomme end andre. Jeg er selv meget følsom, og kvad den følsomhed har jeg det arbejde, jeg har, er jeg den person, jeg er. Og derfor henvender jeg mig til dig, som er følsom, og er en særlig stærk antenne for det, der foregår i verden nu. Derfor er det vigtigt, at du som særlig følsom og lysbærer og medskaber af en ny kærlig verden, tager vare på dig selv ved at bringe lyset. Og først må vi jo være forbundet med lyset, hvis vi skal bringe det. I dag, den 18. oktober, der er der i min lille elskede bog, Dit indre univers af Arlene Cady, en tekst, som jeg vil læse for dig. Den er meget aktuel. Jeg er dit fristed og din styrke, en meget nærværende hjælp i tider med nød og elendighed. Lær at kalde på mig, at læne dig til mig, at få hjælp fra mig, at lægge hele din tro og tillid hos mig. Og efterhånden, som du gør det, vil du opdage, hvordan alle vanskeligheder og problemer løser sig af sig selv. Der findes en perfekt løsning på et hvert problem. Søg efter den, så vil du finde den. Spild ikke tiden med at svælge i dine problemer og selvmedlidenhed, men hæv dig over dem. Sig tak for, at løsningen ligger lige for. Når du udvider din bevidsthed og har tillid til, at løsningen ligger og venter på at blive omsat i handling, så snart du kan stille dit sind, vær I forvandlede ved at forny jeres tanker, står der. Du kan løse et hvert problem, blot fordi du ved, at løsningen ligger der, inde i din egen stilhed, når du kan blive stille og tage dig tid til at søge og finde det. Hold op med at gå i ring og ikke komme nogen vegne. Kald på mig. Den er så fantastisk. Spot on i forhold til mig, og det jeg har været igennem, og det jeg står i, og helt afgørende insisterer på at transformere. Se, den her stjernestund, denne meditative tilstand, denne meditative lille stund, ønsker jeg at give til dem, der har brug for at ophæve den følelse af, jeg kan også bare lade være det, jeg kan også gøre det i morgen, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skal. Sådan en følelse af, at jeg kan ikke rigtig komme i gang med det, og jeg kan ikke rigtig mærke, hvad er det, der er vigtigt, og jeg får ikke rigtig gjort noget. Den følelse er der mange af os, der har, også som er højt følsomme. Og hvis du spørger mig,
For jeg har spurgt kilden, jeg har spurgt det guddommelige, så skyldes det mange liv i offerrollen, hvor vi har lært at tjene det, der forventedes af os. Det, der var altafgørende, vi gjorde, for ellers ville vi miste vores liv. Så vi er trænet i at være meget, meget pligtopfyldende over for andres ønsker, andres behov, andres forventninger. Og da vi ikke var ofre længere, så blev vi kvinder i en verden, hvor vi skulle opfylde de forventninger, som samfundet havde. Og det var nogle meget bestemte roller, hvor manden havde den maskuline handlekraft overordnet set, og kvinden var den, der skulle mærke ind og føle efter, hvad er behovet hos mine børn, og hvad er behovet hos min familie. Vi står i en tid, som er så transformerende. En metamorfose taler man om, altså en sommerfugleeffekt, hvor vi nu skal bruge alt det, vi har lært, alt det, vi var, som en erfaring til at gå videre og sige, nu er jeg midt af at opfylde andres behov, og jeg er rigtig god til det. Jeg er midt af at bruge min energi på noget, der ikke er en inspiration, der kommer indefra. Så det at tage fat i tømmen og vide, hvem vi er i vores essens, vores sjæls sande, enestående natur. Det er det, den her meditation den skal handle om. Den skal handle om at give slip på de gamle programmeringer, der hindrer os i at handle ud fra glæde og inspiration og tændt af den hellige gral. Nu skal jeg simpelthen lave det her, fordi det bliver det fedeste, fantastiske overhovedet, og det er det, jeg kan hjælpe verden med, for det er det, jeg elsker. Så jeg vil bede dig om at åbne dit hjerte, og det er det her kommer til at handle om. Det er, at hjertet virkelig kommer i spil. For hjertet, det er der, hvor vores sande identitet er. Vores sande passion er. Jeg har hjerte for det her. Jeg elsker det, jeg gør. Jeg har en power, en værdighed i det, jeg gør. Hvis du føler, at det er et tema, som du kan bruge, så kommer der en meditation, en helende, helbredende, velsignet meditation, som vil transformere det i dig, som står i vejen for, at du kan handle ud fra det enestående, du er i en enestående skabelse, ud fra den idé, du er i skabelsen. Så jeg beder om at lukke øjnene. Tag en dyb vejrtrækning. Ind igennem næsen. Helt ned i bunden af kroppen. Og ud igennem din mund. På næste åndedræt, der bliver du bevidst om, at åndedrættet, det er essensen af selve livet. For liv er kun liv, når det gamle går, og det nye kommer til. Tag en dyb vejrtrækning og mærk effekten af den erkendelse. På næste åndedræt, der bliver du bevidst om, at åndedrættet nu smelter sammen med universets hellige ånde. Dit åndedræt lukker universets helende åndedræt ind. Og I er et, vi er et med det guddommelige åndedræt.
Ligesom vi var, før vi blev adskilt fra det. Det er en bevidsthed. Det er en bevidsthed, du åbner nu. Og mærk effekten af den bevidsthed, der nu åbner dit åndedræt og smelter sammen med universets helende åndedræt. Den hellige ånde er i dit åndedræt. Det er helt naturligt. Men vi har en fri vilje, og først når vi lukker det ind, så sker det. Tag en dyb vejrtrækning og mærk igen. På næste åndedræt, der bliver du bevidst om, at dit åndedræt nu forener dig med universets hellige hjerte. Det hjerte, det guddommelige hjerte, som repræsenterer det skabende, guddommelige hjerte. Det smelter nu sammen med dit hjerte. Hvis du ønsker det, så sker det nu. Åbn dit hjerte og lad det guddommelige hjerte smelte sammen med dit hjerte. Og stil nu dit hjerte til rådighed for universets guddommelige kærlighed. Og lad dit hjerte hele, så følelsen af, at dit hjerte er på det perfekte sted. Og det gør sit arbejde i dig og igennem dig. På næste åndedræt, der bliver du bevidst om, at igennem denne bevidsthed, der heler du ikke blot dit eget hjerte og de sorger, der måtte ligge her, men også heler du alle dem, dit hjerte kan nå. Det er så enkelt. Du skal bare åbne dit hjerte. Hjertet indeholder al visdom. Universets hjerte indeholder al visdom. Du modtager af det guddommelige hjertes visdom nu, der nu stiger op i dig og blander sig med din hjerne, din visdom. Den bliver transformeret til en kærlig visdom. På næste åndedræt, der bliver du bevidst om, at åndedrættet er broen imellem det åndelige af dig, altså din sjæl, og det fysiske af dig, altså din krop. Tag et stille, dybt, intenst åndedræt, og lad det nu løfte dig vertikalt ind i din sjæls inderste, uovervindelige, fredfyldte, sande, frie, evige kerne. Og her lander du i din talentkerne. Det talent, som du er bærer af, det er unikt. Der er ingen andre, der har det. Lad dig omslutte af det, og lad dig gennemstrømme af det igen. Så det er det, din sjæl, dit højere selv, der gennemstrømmer dig nu. Og ophæver alt det, der ikke tilhører dig. Og mærk effekten. Din sjæl er en perfekt idé i universet, i skabelsen. Gå ind i den idé, og så siger du ind i dig selv: jeg vælger nu at være arkitekten i mit eget liv, og jeg vælger at skabe den idé, universet, det guddommelige univers har med mig, til fulde og med glæde.
og velsignelse tillader jeg nu, at det sker i nåde og på perfekt vis, og sletter alle falske idéer og falske informationer om den jeg er. Og jeg takker, fordi min viljeskraft, min målrettethed, så jeg kan skabe det eventyr og den livsopgave og det der er meningsfyldt og sandt, autentisk og kreativt, og som præcis tilhører den idé, universet har med mig, at den nu vender tilbage og sletter alle andre programmeringer i mig og ophæver enhver begrænsning i forhold til det at handle på min inspiration, mit talent, min indre vejledning. Og på næste åndedræt forener jeg mig nu med den hjælp, jeg har med mig, med de skytsengle, de åndelige vejledere, de mestre, jeg har med mig, og takker for deres hjælp. Jeg giver nu slip på alt det, der står i vejen for mit sande, fulde, frie, sjælelige udtryk i den fysiske form. Tak. Så på næste åndedræt tager du dig selv hjem fra fortidens skygger og lover dig selv, at nu tilgiver du alle, som har spillet en smertefuld rolle. Samtidig med at du takker dem, for det er nu den mørke baggrund, der er blevet mørk nok, så du kan træde ind i lyset og være den du er i skabelsen og udføre den livsopgave, som kun kan udføres af dig. Tag en dyb vejrtrækning og giv slip på alt det, der står i vejen, for at du udfører din livsopgave. På næste åndedræt lader du dig løfte af åndedrættet ind i lyset, der skabte dig. I det skabende lys er du nu modtaget. Og her heles du på alle kendte og ukendte planer, og her forløses enhver programmering, der står i vejen for dit sande, fulde, frie udtryk. Og du tilgiver alt. Din mødrene slægt, fædrene slægt, den kollektive arv og alle, som har været en del af det, der blokerede dig og sårede dig. Men det var jo blot den mættelse i smerten, du behøvede for at få nok. Så tag en dyb vejrtrækning og giv slip på alle dem, der blokerer dig. Og tak dem for den erfaring, de gav dig, på din mødrene og fædrenes slægt, og alle dem, der har været på din vej, som har misforstået dig og undertrykt dig og nedgjort dig, og ikke havde evnen til at se dine værdier. Det var sådan, det skulle være, for at du skulle se dine egne værdier. Og du har kun brug for én, der støtter dig, og det er den kilde, der skabte dig. Og den er i dig. For den skabende kilde er i alt det skabte, som solen er i solstrålen. Åbn dig op, og lad nu det lys strømme ind i dig, hele vejen ned igennem alle dine åndelige legemer, ned igennem dit nervesystem, og slette alt det, der står i vejen for, at du igen kan handle ud fra den lysende kraft og styrke, du er i skabelsen, ned igennem dine ben ind i moder jord, og slå ring omkring dig, som et lysende felt, en lysende rumdragt, du har med dig, hvor end du går hen, og hvad end du gør, hvem end du er sammen med, og hvad end der sker, hvad end du får at vide, så vil du altid have det lys, som er i evigheden, og som ved, at alt er så godt,
For alt er blot en erfaring i mørket, og når vi er midt af mørket, går vi ind i lyset. Så tag en dyb vejrtrækning og sig tak, fordi du nu får al den hjælp, du behøver for at opfylde din livsopgave og være den, du er, og udtrykke det, du kom for at udtrykke, og glæde dig over, at det er muligt at stole på din indre vejledning og opdage øjeblik for øjeblik, at jo mere du gør det, jo mere tilfredsstillende og glædesfyldt og spændende og meningsfyldt bliver dit liv, og jo mere kan du give til verden. For ingen kan give det, som du skal give. Tak, fordi det er sådan. Brug dit åndedræt og lad den velsignelse udgå for dig, så langt dit lys kan nå til dine nærmeste, til dine fjerneste, til dit hus, til dit arbejde, til din leg, til dine relationer. Lad det være lys. Tak. Lad så det jordiske lys strømme op igennem dig, ligesom det himmelske lys strømmer ned igennem dig. Og minde dig om og huske dig på, at du er et værdifuldt bindeled imellem det himmelske og det jordiske, og kan bringe det høje ind i det lave, det nye ind i det gamle, lyset ind i mørket, det kærlige ind i det ukærlige, det fredfyldte ind i kaos, og lad det være lys i dig og omkring dig. Tak for dig.